Det her er altså den nyeste Pro iPhone fra Apple, iPhone 13 Pro, den der. Og jeg har glædet mig usandsligt meget til at skulle have den. Hvis nu vi starter helt, hvis du har iPhone 12 eller 12 Pro fra sidste år, så er der en grund til at købe. Hvis du har iPhone 11 Pro, det kan godt være, du heller ikke behøves, men hvis du bare har iPhone 11, så kunne det godt være. Nu skal jeg tænke på, at jeg kommer fra en iPhone XS. Så det her, det er ikke en lille opgradering. Helt basic, den nye iPhone 13, den har den nye A15 chip i. Den har fået væsentligt bedre batteritid. Det er selvfølgelig noget, man lige selv skal teste, men indtil videre, så virker det rigtig fedt. Og så har den altså et nyt kamerasystem, og jeg ved ikke med jer. Det her, det er sindssygt stort kamera. Bare coveret til. Altså. Det er sindssygt stort. Men samtidig så er det også der, hvor der måske er nogle af de største forandringer. Nu går telefotokameraet ikke bare til 2x, men op til 3x, hvilket er super fedt. Deres low light, altså nattilstanden til billeder, hvor det er meget mørkt, er blevet væsentligt meget bedre. Og nu har den også fået makrokamera. Men det betyder, at hvis du har... Cheese. Der var noget chips med over den der. Cheese. Hvis du har en potteplante, eller noget, du gerne vil tage et billede rigtig tæt på, så kan du det, og stadig få alle de små, som på en internet, de små detaljer med. Men du oplever så også, når du gør det, at den skifter linsen. Det er ikke noget, du kan ændre på, sådan så den tager fra en bestemt linse, om det er fra ultrahvidvinkel, eller telefoto, eller en almindelig hvidvinkel. Det kan du ikke ændre på. Men du oplever det, og den gør det bedre. Hvilket så betyder, at der er ikke noget separat makrokamera. Der er kun de tre kameraer, og så LiDAR-scanneren dernede, der er ikke et fjerde. Men den kan det, og det ser sgu rigtig godt ud. I forhold til video, det er stadig, altså alle kameraerne er stadigvæk 12 megapixel. Der er ikke så meget sket der. De har fået en bedre sensor. Selvfølgelig har de det. Men nu, hvis du vil optage video, så skal du huske, at du optager video sådan her, til at starte med. Men den har også fået det, der hedder cinematisk, eller filmisk, tror jeg, de kalder den i den danske version her. Som gør, at I kender godt portrætfunktionen. Du tager et billede, så slører den i baggrunden, overfører det til video. Det er på grund af det, den gør. Og så kan den så selv bestemme, om der er en, der står i forgrunden og baggrunden. Og hvis vedkommende i forgrunden vender hovedet mod vedkommende, der står i baggrunden, så ændrer den fokus. Det ser skide godt ud. I hvert fald det Apple viste. Men man kunne også godt se, at der stadig var nogle små ting. Altså, så det er ikke der, hvor at Steven Spielberg går ud og siger, prøv at høre, vi skal skyde den nye Jaws 50. Det skal være perfekt. Vi bruger bare en iPhone til at gøre det. Det tror jeg ikke. Det er Jaws 50, det er måske et dårligt eksempel, men altså, eller. Så på den måde, der er det super fedt. Jeg vil godt tænke mig lige, at fordi hvis du har en iPhone 12, eller 12 Pro på den sags skyld, så er der ingen grund til at opdatere. Og det er jo ikke, altså, selvfølgelig, kameraet er blevet lidt bedre her, og det er i hvert fald blevet bare større. Men der, som stor grund er det heller ikke op til. Jeg kommer som sagt fra en iPhone XS, så der har været alt god grund til at opdatere herfra, ikke? Og jeg er super glad for det. Så fordi, hvis du kommer fra iPhone 12, eller måske bare fra iPhone 11 Pro, ikke? Hvor meget er det så forskel? Fra min XS til iPhone 13 Pro her. Indtil gang jeg har fået det nye design, kald det hvad det er. Får det nye design, form, som sagt, perfekt kamera, altså utrolig meget bedre kamera. Jeg får en større skærm fra 5,8 til 6,1. Jeg får også en mindre notch, hvilket faktisk er meget fedt. Og det ville også være rigtig fedt, hvis jeg ville bruge det til noget. For eksempel, som mange andre også har sagt, vise batteri, hvor meget reelt set procent er mit batteri på. Fordi det gør den ikke. Den tager det bare lige, gør det lidt større. Men det er fedt nok. Men der var det. Så får jeg også MagSafe. Og det eneste, jeg har MagSafe lige nu, det er coveret. Og det fungerer som det er. Og så får jeg også 5G. Hvis man er til det. Indtil videre. Nu har jeg haft den i et par dage. Jeg har ikke kunne finde noget 5G-spot overhovedet. Og jeg var inde og kigge. Jeg bor her i Roskilde. Der er et sted. Et sted. Og det ligger ikke midt inde i byen. Det ligger så lidt uden for byen. Men jeg skal til København på et eller andet tidspunkt. Og der skulle være masser af spot. Så må jeg jo gå på 5G-hånd. Fordi... Jeg skal lige prøve det. Det skal da prøves. Og noget, som
Ja, måske. Og det er måske ikke bare iPhone XS, der ligesom har problemer med det, men måske også mere det fakt, at den udkom i 2018, og nu er vi i 2021. Det vil sige, at batteritiden på min XS, den var noget værre lort. Det er helt kanon nu, at have så meget batteritid. Det er sådan helt, hvor jeg er sådan, okay, nu er klokken ved at være 4, den skal oplade, så bare kigger. Du har stadig 70% på. Du skal ikke oplade den nu. Altså, der er masser af tid. Og 70, det er ikke engang overdrivet. Altså, det er tæt på. Måske 68, okay. Men altså, det er tæt på. Så her er den altså. 13 Pro. Jeg er super glad for den. På alle måder. Det er simpelthen så dejligt. Og en ting er bare at have en ny iPhone, det var det, men også den her model. Jeg er sgu meget glad for den. Jeg overvejede også stærkt at købe 12 Pro'en sidste år, men valgte at købe et ur og en iPad sidste år. Så må man ligesom vælge. Det siger måske bare lidt om, hvad tingene koster. Men jeg er super glad for det. En ting, jeg mangler nu, fordi det her er det eneste MagSafe, jeg har. Og det er et cover, og det sidder på alligevel. Så meget fedt at tænke det. Jeg skal have købt mig en MagSafe oplader i hvert fald. Og så skal jeg prøve måske også, fordi grunden til, at jeg ikke købte min 10S, lige da den udkom, men vente lidt, det var, at det her smart battery case skulle på. Og der er jo også, og det er ikke grunden til, at jeg ventede med at købe en iPhone nu, men der er jo kommet sådan et battery pack, der fungerer med MagSafe også, du bare kan sætte på. Jeg skal lige finde ud af med den også, fordi det kunne være mega fedt. Den fungerer på en lidt anden måde end battery casen selvfølgelig, fordi den behøver ikke at sidde permanent på. Jeg har glædet mig til at skulle have noget MagSafe, og jeg håber også stadigvæk, at det bliver lidt mere. Og der kommer nogle flere ting til, ikke? Så det er super fedt. Cheese. Ny iPhone 13 Pro. Jeg er glad for den. Jeg er super glad for den. Og jeg håber, at I også er glad for at se den her lille video. Hvis I er, så husk at give tommel op og alt det der, ikke? Og så skal jeg nok love, jeg ved godt, at jeg har været inaktiv i meget lang tid. Jeg er ved at være tilbage nu. Der har lige været nogle personlige ting. Det har der lige skulle tages styr om. Der skulle have styr. Det skulle der være styr på. Det er der ved at være nu. Så lige om lidt, så er der tilbage med podcasten også. Så gå ind og find den, så den er klar i jeres feed. Det vil være super dejligt. Og så ses vi jo bare på et andet tidspunkt. Tænk anderledes.